Nu skal jeg vise dig, hvor bøgerne kukker og natteren gælder. Det er den 1. maj, og henne på fælleden holder de taler. Lad os komme over bro, inden vi havner i en demonstration. Jeg jogger på sømmet og klemmer en presset citron. Vi finder en hyggelig plet, hvor der er masser af andre biler. Se, der er en Opel Kasket. Det lyder som om den har brændte ventiler. Lykken er et autobo sammen med aben og med lille mor. Tænk, er der stadig er pletter med fred på vores jord. Så er der øl til chaufføren og en skarp til klingøren. Det er snabelvand til en kraftig mand. Hun ikke der skulle være en elefant til doktøren. Har brug for max, når man kan få laks og ligge i sin vogn og flette tær. Hvad med at lave liste dyt? Partiet, der dækker de danske bilister. Det ville da være noget nyt, og så kunne Lars E. blive statsminister. Tinget skulle sendes hjem, for landet kan sagtens køre uden dem. Og cyklister forbydes på vejen mellem 8 og 5. Tøren